I Aldersvile Skov ligger Kobberdammene nær Bagsværd Sø ved foden af Højnes Bjerg, altså den i gamle dage flittigt benyttede Kirkebakke. Kobberdammene har måske fået navn efter farven af bøgetræernes blade, der om efteråret får dammene til at spejle sig som kobber. Kobberdammene er 3 damme, hvor de 2 ligger lige på hver sin side af stien mellem Bagsværd Sø og Højnes Bjerg nær Rostadion. Udover livet under vandoverfladen, så lever der adskillige arter af flagermus i skovområdet ved dammene. Den 3. dam ligger noget mere skjult og har en anden karakter. Selve Aldersvile Skov er et meget bakket, bøgedomineret stykke skov. Skoven benyttes blandt andet af mountainbikere, som har specielle ruter. Hvis man tager sig godt i agt for mountainbikere, så kan man fra en parkeringsplads nær Skovbryne station følge en smal stis bugtede forløb ind i Aldersvile Skov, frem og tilbage, op og ned. Stien leder til en ny lille opstemmet sø i Gladsaxe. Ved denne sø nær Hillerød Motorvejen er opsat en redekasse, antageligt for at lokke vinhandlen til. Aldersvile Skov rummer også andre flotte forløb, for eksempel med bregner som her. Så er vi i Store Hareskov, hvor man også kan se livet gå videre i naturens cyklus. Store Hareskov er en beskyttet skov, som ikke må belastes så hårdt af publikum som Aldersvile Skov. I Gladsaxe er der stadig et sted, hvor stierne mødes i en stjerneform, en mindelse om kongehusets parforcejagter sidst i 1600-tallet og omkring 100 år frem. Skoven indeholder også sump- og moseområder. Og så er det et af de steder i kommunen, hvor man kan være heldig at se rådyr, som her på Skovvejen, Grønnevej.